Som I måske kan se, så er jeg fuld gang med at lave cocktails. Vi laver en national cocktailkonkurrence i Bold, for at se hvem, der kan lave den bedste Bold cocktail. Alt du skal gøre er at tilmelde dig i linket herunder, og der kan du også se mit bud på den bedste cocktail. Jeg håber, du vil være med.